i min hånd. Men jeg vil bare godt lige vise ham, og jeg tænker bare lige, at hvis han bare ligesom er komfortabel med den og se den, så tror jeg også lige, at jeg lægger ledningen ned. Nej, det er ikke en god idé, at nu på den der. Men så lægger jeg den lige ned og lader den lige køre lidt over jorden. Jamen, den er okay også. Ja. Har du set den her hernede, tror du? Jeg er lidt i tvivl om, du har set, at den er hernede, den der farlige ledning. Ja, du er sådan rimelig... Jeg siger, du synes, det er lidt mærkeligt, men du er sådan rimelig cool med det. Fordi jeg oplever nogle gange, at hvis man så har vendet den til klipperen, og de vender sig til lyden af klipperen, og så flytter ledningen, så er jo lige ved at sige slangen. Yeah. Men så flytter ledningen sig lidt, og så er verden lige ved at bryde sammen, fordi de ikke ved, hvad det er, de ikke hører lyden. Og så er det nemmere, hvis de lige har set ledningen. Han tager det ikke rigtig fint. Det er jo lige lidt nemmere at bruge tiden nu, for at vise ham, at den ikke er super farlig, end det er, når man så først har fået klipperen på sig, og den så flytter sig. Og det er bare godt. Og det bare knikke ham for lige nu. Jeg vil i hvert fald, jeg vil gerne, hvis at han ligesom forbinder det der med, at okay, klip, eller hvad hedder det, at blive klippet med, at der kommer nogle gulvbyder og sådan lidt. Så vil bare klippe ham igen. Super. Ja, det er godt. Ja. Kig lige på det. Klip ham bare. Jeg vil sige, klip ham bare. Klip. Okay. Ja, klip bare. Det kører fint. Nu lader jeg bare lige, klør jeg ham bare lige lidt med den herovre det hele, selvom det ikke lige er heroppe, vi skal. Det var godt. Jeg står egentlig bare lige og kører den ned over ham nu, lidt forskellige steder, især der, hvor jeg godt lige bliver ham klippet. Fik også lige fat i en lille bitte smule af pelsen, det sagde jeg ikke så meget til, det var jo fint nok. Ikke at det var min mening, at jeg ville stå og pelsen halvt af sig. Godt. Det er fint. Så jeg prøver bare lige at sætte klipperen i, og så sætte lidt lyd til, at så stå heroverfra, og så når han står sådan rimelig stille, så klikker du ham, og så slukker jeg den, og han får sin godlyd. Det gør vi lige et par gange, så at han synes, at lyden er okay, for de fleste er faktisk også lidt bange for selve lyden. Ja. Okay, så ligger der. Yes. Fed leg. Ja, fed leg. Yes. Individuelt. Så tror jeg lige, at jeg vil lade den køre lidt for ham igen, uden at den selvfølgelig er tændt, så han lige... Ja, og den er god. Den klør også. Så det er super. En god stril. Ja, det er en god stril. Den er super. Den kommer til at røge kornene lidt af, hvis man kører den forkerte vej med den i hvert fald.
bliver stadigvæk lidt skræmmende, hvis den kommer ned på siden. Så jeg tænker lige, at hvis du lige flytter ham lidt, så han bare lige står sådan nogenlunde, som han gjorde til at starte med. Jeg går lige lidt væk fra hende der dame med klipperen. Hvis du prøver at rette ham, så han står, hvor han står op. Ja, lige præcis. Jeg ved godt, det ikke er helt, men det er sådan rimelig fint. Det tror jeg bare for det. Man kunne godt forestille sig, at det blev sværere for ham, når han ikke kunne se, hvor den var henne samtidig. Ja, men det var egentlig god. Men også, ja, du tapper. Apropos, at det ikke var det mest optimale sted at binde hest. Sådan der. På vej afsted går det. Jeg tænker, det kan godt være, at vi bare klipper lidt på ham i dag, og så må vi klippe noget mere her en af dagen, så at det bliver klippet helt. Jeg vil hellere give ham en god oplevelse med det, end bare at tænke, så, nu skal den klippes. Præcis. Nu også går der. Du tager det så fint. Ja, smash. Jeg vil godt kigge på den, uden at den larmer også. Ja. Den kan også godt være stille, den der. Hey, der er noget min pants på.